Man kan ikke se røgen. Nå. Der sidder en smilefugl foran dig. Det er Hildur, der er blevet levende. Det er et eller andet til en skrækfilm. Nej, det er Posen Hildur. Tænk nu, hvis vi får Posen Hildur som en monster i en skrækfilm. Det kunne vi da godt. Det er sygt. Gør det nu, gør det nu. Så kommer det røg. Sådan.